Hej og velkommen til FIFA 16. Jeg beklager, at jeg ikke har haft uploadet i rimelig lang tid efterhånden, men jeg har simpelthen haft så forbandet travlt med skole og eksamener her i nogle sommer, og ikke rigtig været så meget hjemme, så ja. Nu er jeg i hvert fald tilbage, forhåbentlig, over en længere periode. Og det er simpelthen noget FIFA 16, vi kan se her. FIFA 16 demo. Vi kan se det, vi kan i demoen her, faktisk, når vi kan selvfølgelig se, hvad der er nyt, hvor den viser sådan lidt af de forskellige ting. Så har vi kick-off, hvor vi kan spille med de hold, der nu er med, eller vi kan spille med de to kvindelandsholdere med, som er Tyskland og USA. Netop fordi nu er kvindefodbold jo også kommet med. Ligeledes så har vi Ultimate Team, men det er ikke Ultimate Team, som vi kender med, hvor vi har, hvad hedder det, alle vores aktionshus og alle pister, hvor vi køber spillere. Og for pakker lige nu, det eneste, de har med her i demoen, det er det her Football Draft, som er det nye, de har lavet i Ultimate Team. Og det tænker jeg, vi lige skal prøve at få lige vise, hvad det er for noget. Den måde, det fungerer på her, det er, at du opbygger en trup, hvor du får 5 spillere til hver position, og så skal du så selvfølgelig skabe det bedste hold ud for det, kan man sige. Og du skal selvfølgelig vælge en formation. Man kan selvfølgelig sige, at det er nogle gange lidt svært. Altså, i og så ville jeg egentlig hellere have, at man fik nogle spillere, og så kunne man vælge nogle af den formation ud for det, eller måske ændre lidt på det. Det er problemet lige nu, låser der fast på en formation. Og det gør så selvfølgelig problemet, at lad os sige, at jeg har for eksempel her en 4-2-2-2. Der har jeg ikke nogen de steder wingers. Så er det pisse til, hvis jeg får en winger eller et eller andet mystisk, eller en cam, som ikke, eller, ja, eller noget, jeg kan bruge til noget, kan man sige. Så ja, men jeg tænker i hvert fald, at det er en 4-2-2-2 formation, vi skal bruge. Den plejer jeg at være rigtig glad for. Så kan vi se, kaptajn skal jeg så vælge. Goethe, De Bruyne, Turan, Silver. Vi skal altså have Silver dernede i centerbakken. Så lad os vælge. Den måde, det så fungerer på, det er, at du vælger hund til de forskellige pladser, inklusive bænken også og reserverne. Og så tog du selvfølgelig A, eller X vil det så være på en, hvad hedder det, PlayStation controller. Hvor du så trykker der, og så kommer der så med 5 nye spillere, hvor du skal vælge til den position, og så gælder det selvfølgelig om at få bedst kemi, kan man sige. Det var ikke lige om det, jeg helst ville have. Så kan man lige holde, så man også se her, man kan holde X'erne for at lige se formationen, så man ikke kan se, hvem fanden var det nu, jeg havde på de forskellige pladser, også i forhold til kemi og så videre. Lad os for eksempel, lad os sige, at vi vil vælge, lad os sige, Mathieu, så kan jeg se, åh, der er ikke rigtig noget kemi, de gider ikke snakke sammen, Eller hvis jeg måske vil vælge Umtiti. Umtiti! Jeg er nødt til at vælge bare på grund af navn, lad os se, der er lidt bedre kemi. Så det er en ekstremt irritant lyd. Det lyder, når man lige kommer ind i den. Det der, jeg ved ikke, hvad det skal lyde som. Jeg overvejer lidt at tage Laporte, så jeg håber, man... Umtiti! Jeg overvejer lidt næsten at sige, fuck. Hvem skal vi tage, Vi tager Mathieu, så siger vi, fuck, kemien lige der. Lad os vælge en venstre bak. Lad os se, hvad vi får. Hold kæft, hvor den lorte spiller jeg får lige nu, mand. Ja, det er så, vi tager Philippe Louis. Der er ikke så meget diskuteret, kan man sige. Højre bak. Hvad får vi her? Det var ikke lige det, jeg ville trykke, men fair nok. Det var så alligevel ham, jeg højst sandsynligt valgt alligevel. Lad os kigge på en lille målmand, så vi får nogle spændende. Please, jeg får noget. Jeg vil have noget. Jeg har ikke fået noget endnu. Opstilling. Nå. Sjæsten er så god. Er sjæsten kun... Nå. Jeg tænker... Kan lige se ud. Jeg skal lige se ting. Vi har... Nej. Det er det. Vi tager til stikken. Det var også det oplagte valg, kan man sige. Så lad os gå op og vælge et par striker heroppe foran. Så vi får noget spændende. Remy, han er hurtig. Vi skal have Remy, der er altså ikke noget til at vi skal have hurtige spillere. Der er ikke, de, nej, jeg kan ikke lade være. Jeg skal have hurtige spillere. Det er sådan noget, jeg kan lide. Det er godt, Jacob. Gå nu væk. Jeg gider ikke se på dig. Altså, slet ikke her. Tænke. Hvad skal vi tage? Kunne selvfølgelig tage Marcel. Ja, vi tager Marcel. De er nogenlunde. Lad os sige, antage de to venner. Jeg tænker, vi skal have nogle defensive med os. Hvad har vi her? Jo. Jeg tænker, man kan tage mig, så flytter mig over på den anden David Smith. Vi tager den kære lille dealer, der her. Men det er jo ikke udskiftende spiller. Det må jeg først, når jeg har vælgt hele holdet. Morata! Har den sagt, Morata. Så jeg sætter ham der, der har han ikke skidt god kemi, men så vil han have god kemi, så han kommer over på den anden side. Så tager vi ham, så kan vi lige begrunde de to. Så får vi lidt bedre kemi, der kan vi se. Så skal vi have en cam herovre på venstre side. Good job. Let's go! What to pick? Det er blående. Der er så mange ting. Fuck det. Vi tager den kære lille Oscar. Så skal vi herover på den anden. Over på højre siden. Der får vi herover. Coutinho. Let's lige check. Han bliver der så egentlig nogen, der godt derinde, hvor vi kan sige, hvis vi tog Coutinho i stedet for, han ville ikke, de ville ikke være skide gode venner herovre. Så jeg tænker, vi tager Coutinho herovre. Så kan man så nu eksempelvis sidde her, lad os lige, nu vælger jeg faktisk bare lige en af mine, hvad hedder det, bænkpladser. Så kan man se her, så, der fik vi Suarez, interessant.
Men der kan man så se, at de forskellige ting, man får her. Der kan man så se, de forskellige ting her, Alicia Rowe og så videre, og vi får Gislingen, Negredo og Torres. Der kan man så vælge her, men man til gengæld, det man også kan gøre, det er, hvis man ikke gider at sidde og vælge, eller selv er bange for, at man måske kommer til at vælge en masse dumme spillere, så kan man også bare trykke Y, eller trykke hen, vil det så være på en PS3, ja, PS-controller, PlayStation-controller. Og så vil man så gøre den færdig automatisk i en truppe, inklusive reserverne. Så det prøver vi så at gøre, og det kan man selvfølgelig ikke sige nej til, når man først har trykket det. Så der får man en masse gode spillere derinde, forhåbentlig. John Terry som centerback. Jeg føler ikke rigtig for Terry lige nu. Lad os se, hvad har vi ellers. Desto som striker, højre med Costa. Fernandinho som center med den. Benazio som centerback. No. Hvad har vi herovre? Har vi noget spændende? Shirley? Nej, der er ikke rigtig noget spændende, vi synes. Så skal vi vælge en træner. Det er right trigger, eller højre trigger, den nederste de højre. R2, hvad vi nu vil kalde det. Så kan man se her, de træner her. Se ofte den. Vi skal have Pardew, der er ikke noget diskuteret. Vi skal have Pardew bare for at være åndssvage. Så viser den så her en oversigt over hele ens hold, hvor man ser, hvor stærkt de forskellige hold er i de tre bedste spillere. Og ligeledes, hvordan vurderingen er blevet lavet, så det er 182 af de teamspillere, eller man skal kalde det, holderen er 100 selvfølgelig. Og de fleste spillere, vi har flest fra, det er så Brasilien i tilfælde er, fordi vi ikke har en masse fra den samme liga. Vi kan se, at vi har så også 6 Bundesliga-spillere og 6 Liga 1-spillere. Så det er meget godt, kan man sige. Så er vi så egentlig klar til at gå videre. Enten kan man så redigere, hvis man godt vil have en anden spiller, end lad os sige, at pludselig vil beslutte for at have Lopez ind på målet, John Terry ind. Eller skifte rundt i, hvad der er reserve og bænk. Men man kan så også vælge bare at trykke fortsæt, og så bare gå direkte til en kamp. Så det er så selvfølgelig vælge, hvem man styrer, eller hvilken controller man vil bruge til det selvfølgelig, hvis man har flere controller. Det er så en draft team her, kan man se, man bruger. Så det vælger vi. Og vi skal spille mod River Plate. Der er ikke noget, de styrer. Der er Balanza, som er en af mine yndlingsspillere. Og ja, de hvide trøjer er grimme, synes jeg. Men jeg synes, det er fedt den måde, man kan sidde og se på, hvordan de ser ud på spillerne egentlig, mens man sidder her. Så ja, det synes jeg er meget fedt. Og så River Plate skal selvfølgelig have deres hvide spiller, ja, hvide trøjer med det der røde ting henover. Så har vi selvfølgelig hold taktik og alt det her. Hvor vi kan se, hvilket stadion vi spiller på, hvornår spilindstillinger. Vi kan se, det er aften, det skal ikke være regn, nej. Hvorfor kan det ikke sne på, sådan jeg bare nu. Jeg vil have sne. Nå, det skal i hvert fald ikke regne, det gider jeg ikke. Hold taktik, så gå ind her og se. Der er alle de sædvanlige ting med frispark og så videre, hjørnespark, alt hvem der tager hvad her. Kaptajn også, kan man også ændre på. Så har vi de sædvanlige instrukser her, som vi kan se, hvis vi for eksempel tager Remy, så vi se her. Vil jeg gøre ligesom i FIFA, hvad hedder det? Ligesom i FIFA 15, og det er egentlig det, vi sidder ind her. Og så kan vi selvfølgelig også bare trykke spilkamp. Så det synes jeg, vi gør. Og spiller vi den kamp her. Og så det her sædvanlige pisse her med de høje afløringer til gengæld, så er den vist bedre nu, at man kan se her. Ja, at det viser et billede af, hvad man skal gøre, og, hvorfor, og så står bedre forklaret, synes jeg, at den viser spillere og så videre. Det er i hvert fald høje afleveringer. Lad os prøve at se, om vi kan ramme over på den anden side. No. Du må ikke løbe ud af boksen i en stor del af jer, for helvede. Så er vi klar igen. En ordentlig høj afløring derovre til. Og så skal vi videre til næste bold. God høj afløring ind. Præcision, du kan jo godt. Forsøg 3. Jeg kan godt lide den måde, den skriver det på derovre, den der pointbar og så videre over. Det var ikke så godt, det der. Nej, bliv tilbage. Åh, det er en stor dille. Jeg prøver den sidste gang. God høj bold hele vejen over til ham. Så ser jeg den måde, han takler, eller tæmmer den på, man kan sige sådan. Det kan jeg godt lide, jeg synes, han tæmmer den meget godt. Så skal vi så lave en til aflønning, eller vi kan vælge at bare løbe ind, og så. Goal! Pression, godt kæmpet. Det er nok ikke skide godt, det der. jeg fører over, stilling er den bedste her. Der er selvfølgelig ikke rigtig andre, der har spillet, kan man sige. Eller det anser de ikke har. Det er ikke så spændende at sidde og spille i et træningsfølelse, det er nogen, kan man sige. Og det er selvfølgelig stadig Martin Tyler og Alan Smith, der sidder og kommenterer på, kan man sige. Jeg har så slået musikken fra, fordi ellers kommer det copyright fra en pjat. Så hvis det er lidt spillere her, der kan se, det er så grafikken, vi sidder og ser på her nu. Den reelle grafik, kan man sige. YouTube forvrænger det måske en smule, jeg tænker. Så jeg tænker, lad os prøve at komme i gang. En anden fed feature, som der nu også med her, det er den her glidende tanke, hvor du kan rejse dig op igen. Hvis du prøver at se her, jeg kan rejse mig op igen med det samme, så i stedet for en gammel, så vil du bare glide til den der, så det er så dumt i de næste 10 minutter. Loic Remy is the main striker today. We've got the team news for you for River Plate here. With the way this manager likes to play, synes, de balancerer, eller hvad synes, ikke balancerer. Den måde, de kan tage bolden på, synes jeg, den er mere sådan, ja, jeg kan godt lide den måde, de er bedre til tempobolden nu, end de er i FIFA 15. Og så den måde, man går ind i glidende, eller stående tackling. Jeg skulle skubbe tackling, sådan der, hvor jeg så bare går ind ordentligt hårdt ind på ham og bare presser til ham, kan man sige.
Så blev det holdet over med at lave her. Med der, og så ud med den. Så der har vi spillet hen, vi har ikke nogen spillet med. Så må vi bare løbe med Marcio. Han er selvfølgelig også en af strikerne. Her i demo synes jeg godt, at de taber energi rimelig hurtigt, kan man sige. Ref! Fed nære! Jeg må ikke sige nære. Det var nogen, der sagde i det gamle 4-5-1 i det første video, jeg ikke måtte. Direkte gul efter 7 minutter. Lionel Vangioni. Well, yeah, I mean, it's a tightrope for the player, obviously, with so much to go in this match, but the kind of challenge, I think, had to be punished. Mur, hold op med at rykke, når jeg prøver at spille i store deal. They didn't get away with it, did they? Trying to sneak forward. Venstre. Frisbark. Ja, tag Philip Lewis. Jeg er ikke sikker på, at jeg scorer, men jeg vil bare godt have en venstreben at prøve. Lad os prøve at se, hvad vi får den der. He's got great confidence, as we've just seen. Jeg har aldrig været god til at skyde på, hvad hedder det, skyde på frispark, så det var bare fordi, jeg prøvede det, bare fordi nu havde jeg muligheden for det. Vores stilling ikke ville sidde og blive sur på mig hele tiden. Lad os lige prøve at løbe lidt bredt med Oscar her, og så lige til bagområdet. Jeg har prøvet at se, hvad hedder det, jeg tror Martin. Jeg prøvede at lave en glidende tackling der. Flying header. Og igen, vi har selvfølgelig stadig vores kontroller til hjørnespark og så videre. Okay, we can just saunter out, pick that up. Det er jo sådan, de kan. Jeg synes også lagt mærke til, at jeg synes, AI-målmanden er bedre til at komme ud og bokse nu, end de har været tidligere. Thiago Silva. Men jeg synes generelt, jeg kan godt lide den måde at spille, det er sådan lidt mere passingsbaseret med det, kan man sige. Oh, what a hitter! Kom og giv mig et kram. Den skal vi lige se igen, den der. Hold kæft, hvor det flabet det der. Ej, det er flabet det der. Undskyld, Real Plate. Fandavil, det er sgu min forsvar. Hvad fanden laver han heroppe? Det er ikke min forsvar. Det var min højre bakke. Hvad fanden laver du heroppe, Fandavil? Nå, han var åbenbart heroppe og syntes, det var sjovt at score. Og Balance, selvmål. What? Nå, Balance fik selvmål. Nå, de har Balance med rundt på den spillermodel også. That own goal. Det gælder godt, vi lige har. Det er meget glad for. Jeg er fan af Balance. Jeg synes godt om ham på Facebook. Nej, det gør jeg faktisk, men ja. Jeg kan godt lide ham. Jeg kan godt lide den måde, han spiller på. Det er så mest, fordi det er fra... Jamen, det er den måde, jeg har lært ham kende på. Han har ikke rigtig fået noget på det colombianske landshold endnu. Men den måde, han spiller på, hvis man siger sådan, det er fra fodboldmanden, jeg kender ham, kan man sige. Og han er så fandens aggressiv som defender, og han går ind i alle kampene, og han er god til at tackle, og han kan bare det hele. Det elsker vi ham, at han bare er så pissehamrende aggressiv. Uden at lave dumme ting, ligesom visse andre spillere vil gøre. Hos Rafinha og Rafael. Ja, det er så, hvad hedder det? Bayern Rafinha og United Rafael. That's a good challenge between the two of them there. Here's the cross. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle. The defender got there first, though. Good work from the referee. Play on. Fuck nu, Ryder. Foul by Thiago Motta. Motta, for helvede, kan du så holde op med det, Pjat? Også den måde, de prøver sådan at komme og blokere bolden på, kan man sige sådan. They've lost the ball. Den måde, de prøver at komme ud og blokere bolden på. Interessant. Tak. Det er faktisk meget sjovt ud af den. Eller sjovt, det ved jeg ikke sige. Interessant. Hold nu kæft, mand. Hvad fanden var det for noget fucking tikke takke, det der? Jamen, det jeg egentlig godt kunne lide, der, det var faktisk den måde, han gik ud i taklingen på, der, at han kommer glidende, men så prøver han at undgå at ramme spilleren, men ramme mand, eller men bolden i stedet for. Netop for at undgå at lave en åndssvagt lortefri spark, som kun med at give et rødt kort eller noget. Så anden angreb spiller klar. Ah, kom nu, kom nu. Nej, hold så op med det piste. Jeg må tage min bold. To win the ball cleanly. Typified the competitive nature of this game, that tackle. It's only a throw in. They're on the move now. Kæft, det er godt nok ufatteligt at tænke det der tiki-taka ting, de prøver at spille nu. Jeg hader at spille bold. Folk, der bare spiller bold nogen hele tiden sådan der. Og det er godt nok det værste touch, jeg har set indtil videre i 2016. Det er rigged.
Felipe Luis has given away dommer. A foul now. Alvin, shit. Hi, dommer. Hi, dommer. Oscar. Det er til Martinho, og så ellers bare afsted. Keeps it going. This might be it. And such quality in the build-up. And a brilliant finish. Så lidt rundt. Marshall. Ja, Martial, eller hvad han nu hedder. Jeg tror, der er Martial. Jeg kan godt lide den måde, det spillet det er meget passningsbaseret nu, i stedet for i FIFA 15 var det lidt mere langbold, synes jeg ofte var lidt okay. Det er de ikke lige så meget her, synes jeg. Just det er meget mere passningsbaseret, hvilket jeg synes, jeg godt kan lide, fordi det gør, at det ligesom, ja, det er godt den måde, det bliver spillet på. Det vil sige sådan, at ja, det gør fodbold ligesom lidt mere kønnere at se på, så det er bare de der lorte lange bold hele tiden. Som rimelig hurtigt bliver irriterende at se på, især hvis man spiller mod nogen, der så bare bliver med det der langbold, der er sindssygt god til det. Det er jo Balanza! Og ja, det er mig selv, der løber min spiller ud af position halvdelen til. Se, hvor jeg fører den her. Start from the back because it's a back pass to the keeper. Get rigged. Sådan så skadet lidt. Lad os se om dommeren så vælger at stoppe spillet, som han plejer at gøre. Thiago Motta. Gregory Van Der Veer. Det har jeg i hvert fald set om Arno, han så op og stod igen, kan jeg se. Men det er faktisk, jeg har lagt mærke til nogle gange, ofte, hvis det er, at Neymar han ligger sådan ned, så er dommeren gider ikke rigtig stoppe, fordi han ved godt, det er bare det sædvanlige tyderi fra Neymar. Det er bare det sædvanlige tyderi fra Neymar, har jeg lagt mærke til tit ofte, dommeren sådan, de tænker, det gider ikke det pisse der. Hvorimod, hvis det er, at eksempelvis, lad os sige, det er en anden stor spiller, der bare ligger sådan noget piver. Et eller andet spiller, der reelt set er hun rigtig reelt skadet. Så plejer dommeren at stoppe spillet. Nu kan jeg ved ikke, om jeg får det frempukket her. Jeg kan godt prøve at takle lidt hårdt, måske, så jeg kan ramme nogle spillere for, så man kan lave det. Men det dommeren så gør, det er, at han stopper spillet sådan set, uanset hvem det er, der har lige har bolden med chancer og så videre. Ja, det var så nok det værste udkast, længere set det der. Pause. Men den så gør, det er, at han stopper kampen, og så giver, hvad hedder det, dommerkast, fordi det er en spiller, der lige skal tilses, fordi han ligger og piver. Så det er så også det er meget fedt, at dommeren egentlig kan se forskel på, om det er reelt set eller ej. Nå, her kan man så se, det er selvfølgelig de sædvanlige stats, vi kender fra FIFA 15 også. Den her, jeg er ikke sikker på, om det er med i FIFA 15, jeg kigger ikke så tit på statsen, det interesserer mig ikke rigtigt. Men der kan man så se her, det er så alle højdepunkter, der er sket, altså gul kort og gul kort til Vangione i starten der, der han lavede det der ude på højre venstre kanten tingen. Balances fik et own goal, hvilket jeg ikke helt er enig i, men fair nok. Og så Marcel, der så har scoret et mål. Og lige skal man så se mål, kun kort, skader eventuelt og udskiftninger. Og så selvfølgelig, når man kommer herover, så kan man se udskiftninger. Hvilket er instruktørpist der, vi kan faktisk lige vise af, når vi starter igen. Og vi kan se, så er Gonzalo Martinez ind. Men det er jo instruktør, det kan vi se her. Hvor du for eksempel, man kan se den vej, jeg sidder og piller med min, hvad hedder det, piller. Den vej, jeg sidder og parer med mit venstre stik lige nu. For at se, hvad det er, jeg vil prøve at passe bolden i. Og så kan man se, hvad det er, den så foreslår, man skal lave. Altså, for eksempel, jeg kan lave en høj aflevering, eller jeg kan lave en stikning den vej der. Og stikke mere, og så tilbage igen, bare på irriterende. Så er man midten. Længere mod midten igen, over den anden side. Det er skidt, det der. Very good positional play. And he's read the situation perfectly with that interception. Står lidt fra igen, det er lidt irriterende at se på. Jeg ved ikke, om det er blevet featured også. Det er blevet med hverdag i, hvad hedder det, i den reelle FIFA 16. Det er bare lige for at hjælpe spillere her i demoen, men jeg synes i hvert fald, det er en fed feature, synes jeg, fordi nogle gange så er det meget rart sådan lige... Mercado. Ja, hvis det er du måske, lad os sige, du har en ny spiller med eller en, der ikke er vant til FIFA eller noget, whatever. Så er det meget rart lige sådan at kunne sidde og se lidt på det. Trying to find Remy. He's given possession away here. Dammit, jeg fik næsten målmand med. And this is gonna be jeg håber, jeg kunne få målmand taget med der. Prøver lidt forskellige eksempler, jeg kan få nogle lange bolde til at virke, bare for den for sjov. For sjov er det jo ikke, det er jo en rigtig gammel. Spiller og holder med Marcel. Hvorfor skal jeg holde med ham?
Nå, det, så det er fordi, det er, hvad hedder det, Martin og Allan, de sidder og snakker lige nu. Og han har godt nok spillet godt, bla bla bla. You know, alt det pjat der. Det er det, de sidder og snakker om lige nu, at han og Martin har været rigtig god. Nej, tak lige. Men ja, det er det, de sidder og snakker om. At det er ham, der har været god, og så det viser, ligesom de også vil gøre, måske, ja, i virkeligheden også. For eksempel i Sky Sport, det er sådan noget, det bruger de danske ikke rigtig så meget, det kan de ikke finde ud af. Det er åbenbart for hårdt at kunne snakke med folk. Very good individual play with the ball. Run, you fool! Run, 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 run! Oh, hold! There goes the cross. Could easily have given away a penalty. In the middle is Loic Remy. Ref! Well, they're good at corners. Let's see what this one brings. Prøv at se, hvor meget han ruller rundt, men hvordan kan det ikke være et straffe? Udskiftninger, ud med Kranevitter, ind med Poncio. Og Kranevitter er her, nice. Ham kender jeg også for at være fodboldmanager. River, de har faktisk rigtig mange gode spillere i fodboldmanager, kan jeg helt sige. Så prøv at kigge lidt på dem, hvis der er, I sidder og spiller der. Og jeg er faktisk glad for, at når de er med i demoen, fordi det er egentlig meget fedt at se de forskellige spillere, som jeg netop har brugt ekstremt meget tid på at sidde og spille med og arbejde med i fodboldmanager. Så det er faktisk meget fedt at se, at de også er med her. Men ja, lad os så se, hvad vi kan. Nu skal vi lige have alle spillere ind på banen. Kom nu ind med jer for satan. Altså, så skal vi have en spiller herud. Vi skal gerne sætte forhold til stolpe. Så skal de lige gå væk. Kan jeg forsvare væk med sig? Sådan der. Whoop. Well, they've wasted that crossing position, haven't they? Easily cleared. Jeg tænker, at vi lige skulle lave et par subs også. Her vil jeg ikke nogle gode spillere. Vi har Suarez. Jeg tænker, at vi skal have Suarez ind op på toppen herop. Hvad har vi andre spændende spillere, vi kan godt være herinde? Fernandinho? Okay. Jeg tænker, at vi lige skal have John Terry ind. Vi skal også have en anden spiller ind. Hvem skal vi tage ind? Hvad skal vi gøre? Jeg tænker, at vi tager Costa ind på højre, sådan stedet Moutinho. Selvom Moutinho faktisk har spillet rigtig godt, synes jeg. Mod al forventning. Sanchez. Home team ready to make a change. Remy. Run, you fool! Men det der med, at man kan rejse op fra en glidentejl igen, det synes jeg er sindssygt fedt. Fordi lad os sige, jeg ved, at jeg ikke rammer den. Så kan jeg lige rejse mig op med det samme igen, og så... Remy. Well, it wasn't a chance to really get in at goal. Offside, it was a chance to keep the ball. But they're offside. Yeah, sometimes you have to be despair about the decisions that footballers make. I think his manager's feeling like that anyway. Den første gang, jeg havde, der havde faktisk et rigtig fedt hold med Aguero og alt muligt andet spændende på. Men hold kæft, Aguero, han så fed ud. Jeg ved ikke lige, hvad fanden han har spist. Den der, I lavede det der ting, men den var fandme fed ud. Skal jeg helt sige. Sanchez. Godt tackled there. Two players there with a strong tackle between them. Actually, the ball's gone out for a throw. Neither won it cleanly. Well, the done really well to reach that and not give away. Nu skal vi huske på, det er også et gammelt bælte det her, så jeg tror, vi ikke skal tage så alt, hvad der sker i fysikstændingen så hårdt. Så som faktisk den her psykopat-tackling der lige før. Ja, fordi jeg tænker, det er sådan en af de ting, der helt sikkert er blevet ændret i forhold til den rigtige version. Inden kommer. Og der kan man så se, der er et kuglefort her. Lad os lige prøve at se, om vi får lov til at se den igen. Jeg vil sige, det var en velfortjent kuglefort. Gunnar Lons. Gunnar Lons. Hvor er det skudt? Men den der, vi kan se, der, han takler ham. Det var ikke den, jeg ville se. Det er ikke den sagt, jeg vil se. It's a tactical substitution. Ud med Saliola, ind med Diossi. Og dommeren står der med tavlen og rigtig hygger sig. Det skal man så lov til. Sanchez. Og de er så rigtig hurtigt til at tage indkasse, kan jeg se. That's an easy interception, because the pass wasn't really a very thoughtful one. Sanchez. And they've got to score soon. I think this is going to be kitchen sink time. Martin, plenty of long balls into the box, trying to get on those knockdowns. Let's play a little bit. Place to try and hit it now. Nice goal. Well, you've got to compliment him for trying, but that's well off target. Up and out of the stadium, and so out to see him. Van Johnny. Yeah, what's that? I lost that first in the red court there. Don't you know who? Throw in now. Indkast til mig. Shoot.
Så skal du ikke løbe væk. En eller anden kom nu for helheden af stående. Altså. Gregory van der Veel. Remy. Out for a throw. Hvad fanden sker der lige? Er de rystet, eller hvad fanden sker der? De spiller godt nok virkelig dårligt. Oscar. Remy. And it's going to be his throw here. Luis Suarez. It's a decent cross. No goalkeeper is allowed. Got on the ball in midfield. Well read by the player in that part of the pitch. Sanchez. Well, that'll be a throw. Fuck, de spiller dårligt lige nu, River Plate. Seriøst, kan det virkelig passe, når man prøver? Jeg har svært ved at fatte lige nu, at den er professionel, den her. Skal jeg gerne indrømme. For det er virkelig godt nok sindssygt, at de kan spille så dårligt. Så lad os prøve. Så har han også. Lad ham nu løbe. Jeg vil have også, at de scorede noget. Så lad os bare tolle den væk, for at se, hvad der sker. Se, hvad de gør. Lad os lige gå alle mand frem, bare for at se, hvad vi kan. Det er bricked! Hvis det er så fedt, at du ikke får nogen kort for det der. Ja, kom så. Giv mig et rødt. Ja! Det må være et rødt, det der. Det der må være fucking et rødt. Hvis det ikke er et rødt, så... Nej, så giver jeg op, så sælger jeg mit FIFA 16. Godt det der. Gunnarlund, why you not behave properly? Vi er i tillægstiden, mand. Nu må du holde op med at være for dumme røde, altså. Kan du godt for dumme? Well, that's risky going in like that. When you attempt to slide tackle like that, you've got to time it perfectly. And I'll stand a bit bagefter. Jeg har ikke gjort noget. Nå, lad os se, om vi kan få lidt mere med en spiller mere. Lad os se det. Suarez også har god lignende. Ja. Nå, det kunne vi ikke. Det er noget, jeg ikke, desværre. Noget ikke at få et rytme mere. Der kan også stadion også, hvor flot det er. Så jeg spiller generelt så meget pænere uden de 15. Og så skal vi lige ud og kramme alle sammen. Suarez står klar på åbenbart. Han har ikke lavet en skid andet for et kugle kurs. Jeg ved ikke, hvorfor han klapper, altså. Ja, det er Suarez. Han er lidt af en gorilla, så. Men ja, det vi så kan se her, det er selvfølgelig de sædvanlige kampvurderinger, hvor vi kan se de forskellige, to forskellige hold, hvem der spiller bedst, bla bla bla. Kaptajn og så videre, bla bla. Mål, redning, tackling, bla bla. Pisse lort. En anden ting, vi så kan se, som er nyt, det er på det gamle, eller FIFA 15, der var højdepunkterne, det stod bare som, hvad hedder det? Det stod bare som en liste, hvor du bare stod, at en eller anden, for eksempel her, balancer er selvmål. Hvor her, der viser den så, at det er et selvmål, vil vise bold, en grøn bold, som grøn bold, det er så et mål, men som et udopstegn, det betyder selvmålet, og her kan vi se et normalt mål, eller rigtigt mål, og et afbrænder. Ja, der kan du se, hvem det er, hvornår det var, og hvad det var, så kan du selvfølgelig gå ind og se highlightsene, som det nu er. Ligesom jeg også kunne se det røde kort her, og det gule kort, den også fik, og det skylder så videre afbrænderne. Så ja, det er egentlig det, og så selvfølgelig kan man også gå ind og se spilleuddeling og præcision og alt det sædvanlige pjat, som vi kender fra FIFA 15. Tak fordi du spillede. Så det, ja, det var så det, ja, det var egentlig det. Jeg tænker, næste video, jeg overvejer lidt, at jeg skal lave en med en kvinde, men jeg skal lave det ultimate mere. Jeg tænker, jeg laver lidt af hvert. Der kommer i hvert fald nogle flere videoer med den her demo, kan jeg godt hilse at sige, for jeg nyder det rigtig meget indtil videre. Jeg synes, det er et rigtig godt spil so far. Så ja, indtil de kommer op, så ses vi næste gang.